Hej og velkommen til den her vlog-agtig. I dag der skal vi til Faxe Dyrehospital med Frik, hvor vi skal finde ud af, hvad der er med hendes bagben. Jeg er på vej ud og hente hende lige nu. Her på det seneste, når vi har trænet, så har hun sådan stoppet op og sparket mod maven og er også begyndt at småstejle lidt, så det er vist på tide, at vi finder ud af, hvad det er. Hej! Hej, Pepsi! Så er vi på vej ind. Frik, hun har endnu ikke set traileren, så... Vi er heroppe nu, og vi holder lige sådan der ved indgangen, mens Ida viser pas, og så skal vi lige om at parkere nu. Åben! Er du... De har tabt mig. Frik be like, no. Dejlig lort. Hvor du ødelægger billedet. Du må gå ind og finde vores faks. Vi kunne da komme ud uden at falde. Og rimelig træt. Ja, hun er lidt træt nu. Det har været lang tid for hende. Rigtig flotte bandage her. Transportning. Fuck det vand. Hej, Bibs. Hej. Hej, Pepsi. Nå, lille mus. Der er 10 minutter til, at Frik skal ind til undersøgelse, så vi skal selvfølgelig lige have en kop kakao og noget te, og Ida hun tisser. Så. Du skal skrive, så ved man, hvad der kommer til faktisk. Så er der champagne på Faxes regning. Ja, tak. De her specielt sko går hun jo stadigvæk med bag på bagbenene. Er de slukket for os, den der telefonen, jeg kigger om? Så har Frik fået tjekket sin bagben, og det var faktisk blevet bedre. Så nu er hun lige inde og få røntgen, mens vi venter herude. Fordi vi ikke skal have strålebehandling, nej, som hun siger. Lige præcis. Hun er lidt beskidt. Kom vi bare med her? Ja. Det var spændende. Det var godt. Du skal jo flytte den ene. Ja, okay.
fik så færdig. Og Stine trækker lige spørg, eller Frik i boks. Det er mig, der ikke kan snakke lige nu. Frik er lidt træt, som I kan se. Nå. Nu har Frik været til røntgenbilledet, og der var i hvert fald ikke sand i hendes tarme. Eller, ja, det var der ikke. Så nu skal hun på sådan noget forebyggende mavesårsmedicin, og hvis det så hjælper, så skal hun have sådan en behandling for mavesår. Så. Du skal ikke gå tættere på. Bid nu bare den der skide rolig knop. Okay, vi skal lige have et til Insta. Okay. Ser jeg trist ud? Ja. Okay. Skide godt. Ew, I don't like you. Get away from me. Ej, Ida, du er seriøst den mest irriterende, jeg nogensinde har fucking mødt. Sluk, Ida. Hvor står op, hun står. Ej, er de der skolige fyre bare nede i? Husk! Du skal lige kigge ned. Kan du kigge ned? Nu skal vi så til at køre. Ah! Ej, det var farligt. Så er Frik på vej ud til traileren. Og der kom lige en dyrlæge, og det var rigtig akavet, at jeg bare stod her og vloggede. Men de er på vej ud nu. Yes, yes. Og Mutti har betalt. Hvad synes du, mor? Var det godt? Ja, det er overstået. Overstået kapitel. Og Stine laver nok selv opdatering om, hvad der er i vejen med hende. Eller hvis der er noget i vejen, jeg ved det ikke helt. Hvor smukke. Åh, det var godt. Du må lige tisse. På vej hjem nu. Vi holder lige ved en tankstation, fordi vi skal lige have lidt mad. Den holder seriøst helt op i røven på os, den der fucking bus, hvis I kan se den. Nå, men vi er på vej hjem, og vi skal lige have noget mad, og så skal vi... Ja, hjem. jeg kan ikke koncentrere mig på grund af den fucking bus, altså den holder så tæt på. Det kan Frik heller ikke, kunne det sådan... Det sker. Nå, men konklusionen fra i dag var, at Friks ben, de var ikke blevet værre, de var faktisk blevet bedre. Og så var konklusionen også, at hun havde ikke sand i tarmene, men hun har derimod fået noget medicin for mavesår, fordi det kunne godt være... Altså hun viste symptomer på det, men de var... Altså han synes ikke, at hun lignede en, der havde mavesår, eller ja, ligesom var den standard mavesårs hest. Men vi har alligevel fået noget medicin med hjem til hende, fordi at så kan vi prøve det i 8 dage og se, om det bliver bedre. Look at you. Jeg tror egentlig bare, at jeg afslutter vloggen her. Så ja, vi ses.